Jamen, jeg glæder mig rigtig meget til at skulle ud og arbejde som pædagog. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til det. Til at komme ind og fungere i en personalegruppe, altså prøve at være et større team. Så glæder jeg mig til at komme tilbage på banen og diskutere den pædagogiske profession, diskutere den pædagogiske faglighed. Og så glæder jeg mig selvfølgelig til alle de udfordringer, der er med de unger, jeg skal ud og arbejde med, fordi dem skal der nok komme masser af. Mette Aagaard Larsen er nyuddannet pædagog og klar til arbejdsmarkedet. Pædagoguddannelsen varer 3,5 år og består af både praktik og teori. Det, at der var en mulighed for rent faktisk at komme ud og prøve det af i virkeligheden, det var det, der tiltrækker mig allermest på pædagoguddannelsen. Så det, vi snakker om, når vi er tilbage på seminaret, det kan vi også relatere til en pædagogisk praksiskontekst. Og det er så fedt at møde nye studerende, som har lyst til at diskutere, som har lyst til at stille spørgsmålstegn, som har lyst til at udvikle både pædagogfaget, men også sig selv og udfordre de fællesskaber, de er i. Det er klart, når man tager en uddannelse, hvor man kommer ind og skal arbejde med mennesker, og hvor man skal snakke om den menneskelige udvikling, og hvor man skal forholde sig til ting i et helt nyt perspektiv, så kommer der et utroligt stærkt fællesskab. Det har bare været nogle helt fantastiske år, både fordi jeg har udviklet mig rigtig meget, men også fordi jeg har kunne se de folk, jeg har gået på stamhold med, eller bare på årgang med, har udviklet sig rigtig, rigtig, rigtig meget. Så det er et specielt fællesskab, som der er på pædagoguddannelsen. Under uddannelsen vælger du et linjefag, hvor du kan fordybe dig inden for nogle udvalgte områder, og i den sidste halvdel af uddannelsen er det muligt at specialisere sig inden for børn og unge, mennesker med nedsat funktionsevne eller mennesker med sociale problemer. Jeg vil gerne ud og arbejde på SFO eller fritidshjem. Det er en helt speciel børnegruppe. De er skide sjove, og de er virkelig begyndt at få smag på livet, når de er de der 6-10. De skal virkelig ud og prøve nogle nye ting af, prøve grænser af, prøve at finde sig selv, prøve at finde sig selv i venskaber, i fællesskaber. Det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. Der synes jeg kan give mest. I studietiden har Mette været aktiv i PLS, de pædagogstuderendes studieorganisation, hvor hun har arbejdet for bedre vilkår for de studerende. Som en del af det, jeg har gået på pædagoguddannelsen og så være studiepolitisk aktiv, så har jeg været med til at lave rigtig mange ting. Det var rigtig fedt at være ude og snakke med de pædagogstuderende om, hvad betyder anerkendelse? Hvad er det for nogle ting, som vi drømmer om inden for det pædagogiske felt? Så har vi også koncentreret os rigtig meget omkring at diskutere med politikerne, helt fra Bertel Haarder og så ned til de enkelte ordfører, om hvordan at man kan koble teori og praksis bedre. Det har været rigtig spændende. Jeg tror, at det pædagoger kan være med til, det er at give børn en masse kompetencer. Ikke kun i forhold til at få mere selvtillid og tro på sig selv, men også i forhold til at begå sig i fællesskaber, i forhold til sociale kontekster og i forhold til at udvikle sig som hele individer. Måske skal du være pædagog. Du kan få mere at vide om pædagoguddannelsen og om, hvad pædagoger arbejder med på www.blivpædagog.dk. På hjemmesiden kan du også se, hvor du kan uddanne dig til pædagog.